du også gerne bevæge dig mere, og føler du, at du har prøvet alt, men uden at kunne knække koden til rent faktisk at nyde regelmæssig bevægelse, så skal du se med her, for i den her video afslører jeg de 5 mest typiske barrierer for bevægelse, og jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvilken af de 5 barrierer, der er på spil hos dig. Velkommen til, hvis du er ny her, så er mit navn Amanda Louise, og her på kanalen dykker jeg ned i vægtneutral sundhed, deler tips og tricks omkring træning og inspirerer til bevægelse med dig i centrum. Hvis du er en af dem, der i lang tid har prøvet at få mere bevægelse ind i hverdagen, så ved du, at der kan være en masse forhindringer. Det kan være rigtig svært at få bevægelse ind i hverdagen. Uanset hvor gode intentioner du har, så kan det være rigtig, rigtig svært i en stresset, presset hverdag. Det kan være svært, fordi der er en masse faktorer i vores liv, som vi ikke kan kontrollere. Der er en hel række af årsager til, at det er svært at få bevægelse ind i hverdagen. Og det er især, når vores motivation for bevægelse er drevet af en ydre motivation, eller følelsen af, at vi burde bevæge os mere, at det kan blive endnu sværere. Så motivation er én ting, men det er ikke det, jeg vil tale om i dag. I dag der vil jeg tale om de helt konkrete barrierer. Jeg har altså udvalgt de 5 barrierer, jeg hører mine klienter nævne oftest. Men hvis du ikke føler, at nogle af de her 5 passer på dig, så vil jeg rigtig gerne høre fra dig, så skriv en kommentar. Og hvis der er flere, der har de samme barrierer, så vil jeg meget gerne lave endnu en video om dem også. Så endelig skriv en kommentar, og ellers så lad os dykke ned i de 5 mest typiske barrierer for bevægelse. Og husk at se med hele vejen igennem, for barriere nummer 5 er faktisk den, jeg hører om oftest. Barriere nummer 1, det er alt eller intet tankegangen. Alt eller intet tankegangen er tanken om, at hvis I ikke kan gøre det bevægelse, vi har planlagt 100% perfekt, så kan det også bare være lige meget, og så gør vi ingenting. Jeg har faktisk lavet en hel video med første skridt til at slippe ud af alt eller intet tankegangen, og den kan du se her. Alt eller intet tankegangen opstår oftest på grund af en kombination af en ydre motivationsfaktor, sådan som jeg talte om før, og så den her perfektionisme, at hvis det ikke er 100% perfekt, så kan det også bare være lige meget. Og grunden til, at der ofte er en kombination af de to, det er fordi, at den her perfektionisme ofte er drevet af den ydre motivationsfaktor. Så hvis vi tager som eksempel, at man gerne vil tabe sig, jamen hvis ikke jeg kan bevæge mig og forbrænde x antal kalorier i min træning, jamen så opnår jeg ikke mit vægttab, og så kan det også bare være lige meget. Det er sådan et meget, meget klassisk eksempel, men der er selvfølgelig mange forskellige versioner af det. Problemet med alt eller intet tankegangen, det er, at det er rigtig svært altid at performe 100%. Især fordi, for de færreste af os i hvert fald, så er træning og kost ikke vores fuldtidsarbejde, så vi har et job, vi har studie, vi har familie, vi har venner, vi har en hel masse andre ting i vores liv, som vi også gerne vil prioritere, og så er det altså rigtig, rigtig svært at prioritere kost og træning 100%, og det betyder, at der ofte vil være situationer, hvor at du ikke kan følge en eller anden striks kostplan, eller hvor du ikke kan træne lige så meget, lige så længe, lige så hårdt, som du havde planlagt, og det der så sker, det er, hvis man ikke kan følge den her strikse plan, så i stedet for at sige, okay, hvordan kan jeg justere planen, eller hvordan kan jeg ændre planen, eller måske har jeg brug for en pause. I stedet for at gøre det og gøre det til en positiv ting, hvor man lytter til kroppen og justerer efter sin krop, så tænker man, hvis jeg ikke kan følge min plan 100%, så kan det også bare være lige meget, og så laver jeg ingenting. Og så kommer man ind i sådan en cyklus, hvor man enten ofte, i hvert fald enten overtræner. For eksempel starter man hårdt ud og laver træning hver dag i en uge, så kommer der et eller andet op, så man ikke kan gøre det mere, og så stopper man, og så holder man en uges pause, eller en måneds pause, eller hvor lang tid det er. Og den cyklus gentager man. Det kan selvfølgelig godt være, at man så i perioder er rigtig, rigtig dedikeret, og kan holde det længere, men der vil altid være den her cyklus. Altså personligt så kørte jeg også en diæter på 6 måneder, hvor jeg gjorde alt perfekt, jeg havde ikke noget liv ved siden af, og når jeg så stoppede det, så gik det i den modsatte retning, og sådan hoppede jeg frem og tilbage. Ikke den fedeste måde at bevæge sig på, skal jeg hilse at sige. Desværre er det altså rigtig svært altid at gøre alting 100% efter planen, så det man gør, det er, at man sætter sig selv op til at fejle ved at sige, at det skal være perfekt, før det er godt nok. I stedet for, så kan det give rigtig god mening at begynde at kigge lidt på, okay, hvordan kan jeg kontinuerligt tage små skridt i retning af mit mål. Barriere nummer 2, det er, når kroppen ikke føles tryg at være i. Når kroppen ikke føles tryg at være i, så kan det skylde, at vi har lært at overhøre vores krops signaler, så vi simpelthen er så meget op i hovedet, at vi slet ikke har forbindelse til vores krop, og ikke er vant til at kommunikere med vores krop. Så når vi mærker vores krop, så kan det føles enormt utrygt. Det kan også være, at vi har haft en eller anden form for traumatisk oplevelse i vores krop, og ofte kan det også være, at den traumatiske oplevelse specifikt har været i forbindelse med en eller anden form for fysisk aktivitet. Og det kan være en rigtig stor barriere, fordi bevægelsesglæde ofte afhænger af, at vi på en eller anden måde kan være til stede i vores krop og lade os opsluge af øjeblikket. Og det ender ofte i sådan en ond cirkel af utryghed og undgåelse, fordi det føles utrygt at være i kroppen, så undgår vi at putte os selv i situationer, hvor at vi
er nødt til at være i kroppen. Og det kan betyde, at vi enten helt undgår bevægelse, eller det kan betyde, at vi undgår bevægelse, som egentlig passer bedre til der, hvor vi er rent fysisk og mentalt. Det kan fx være, hvis kroppen føles utryg, jamen så vil jeg ikke lave bevægelse, der kræver, at jeg connecter med min krop, så i stedet for vil jeg kun træne ekstremt hårdt. Men at træne ekstremt hårdt er også ubehageligt, og det giver så en lyst til at undgå det. Og igen, så bliver det rigtig svært at komme ind i en god rytme, hvor vi igen træner og bevæger vores krop på en måde, der føles rar og tryghedsskabende. Så den her utryghed i kroppen er altså barriere nummer 2. Den tredje barriere, det er, at træningsmiljøer kan føles utrygge. Der kan til tider være en hård tone i træningsmiljøer. Der kan være et fokus på bestemte kropstyper, ikke hører til eller ikke passer ind eller skal ændre sig. Og ja, generelt kan der være en mangel på diversitet i rigtig mange træningsmiljøer. Og naturligt nok, hvis vi føler, at vi ikke passer ind i et træningsmiljø, hvis vi føler os anderledes, hvis vi føler os ikke velkomne, jamen så kan det afskrække fra, at man har lyst til at opsøge den form for træningsmiljø. Og der kan selvfølgelig sagtens være overlap mellem de forskellige barrierer, så hvis man tidligere har mødt diskrimination i et træningsmiljø for eksempel, så kan det være, at det både er træningsmiljøerne, der føles utrygge, men man også har nogle traumer med sig, og også begynder at have den her utryghed i kroppen, og det kan selvfølgelig skabe en endnu større barriere, når der er flere barrierer på spil på samme tid. Og barriere nummer 4, det er frygten for at prøve noget nyt. En stor del af mine klienter har faktisk tidligere haft et rigtig godt forhold til bevægelse. Det kan være, at man tidligere har konkurreret i en eller anden sport, eller ja, spillet en eller anden sport, hvor man var en del af et hold og har fundet bevægelsesglæde i de elementer. Men nu på grund af ens livsomstændigheder, så kan man ikke længere bevæge sig på den måde, man har været vant til og tidligere har nyt, og derfor er man nødt til at prøve noget nyt, men der kan være en stor frygt forbundet med at prøve noget nyt. Og det er jo klart, at det at prøve noget nyt, det kan være skræmmende, uanset om det er fordi, man er fastlåst i den rutine, man nu har lavet i mange år, og simpelthen at vane menneske, der ikke bryder sig om at prøve noget nyt. Eller om det er fordi, at man generelt bare synes, at det er lidt skræmmende og utrygt at skulle være begynder og lære noget, man ikke allerede er ekspert i. Så når frygten for at prøve noget nyt, den spiller ind som en barriere, så kan det være en rigtig god idé, at man langsomt udforsker sine grænser. Og her kan det være afgørende, at man i stedet for bare at kaste sig hovedkuls ud i noget, langsomt arbejder med at udforske sin komfortzone, bevæge sig ud til kanten af sin komfortzone, og så langsomt udvider komfortzonen, indtil man begynder at føle sig tryg i den nye aktivitet, man prøver. På den måde kan man gøre den nye bevægelse til en positiv oplevelse. Igen, så kan der være samspil mellem andre ting, så det kan være, at man både har den her frygt for at prøve noget nyt, og samtidig har en alt eller intet barriere, og hvis de spiller sammen, så er det jo rigtig svært at, kan man sige, tage et skridt tilbage og lade sig selv være begynder. Så igen, der kan være flere barrierer, der spiller sammen, som gør det endnu mere udfordrende, men jeg hører ofte, at det kan være, der kan være en frygt for at prøve noget nyt, og det kan være en barriere for bevægelse. Og så kommer vi til den femte barriere. Den femte barriere er smerter. Både ved kroniske og akutte smerter, men måske især ved kroniske smerter, så kan det altså være en ekstremt stor udfordring at bevæge sig, fordi både smerten i sig selv, men også den udmattelse, den træthed, der kan følge med at have smerter, kan være en kæmpe udfordring. Og det, der generelt vil være målet med bevægelse i det, i den situation, det er, at bevægelsen ikke skal gå ind og forværre smerterne. Måske vil den forværre dem en lille smule, indtil man finder sin grænse, hvor man kan starte og med at arbejde ud fra. Men målet er ikke, at man bevæger sig, og så har man det dårligt og forværre smerterne i flere dage bagefter. Målet skal være, at man bevæger sig, uanset hvor lidt, og langsomt opbygger det til, at man måske på et tidspunkt kan lave mere intens bevægelse, hårdere bevægelse, længerevarende bevægelse, uden at få det en forværring af sine smerter. Så hvis jeg skal give sådan et generelt overordnet råd, vil det være at starte med virkelig at sænke barren i forhold til bevægelse, og langsomt arbejde sig op, og igen, blive ved med at lytte til kroppen, blive ved med at prøve at lytte til, hvad der føles godt, hvad der, kan man sige, er i overensstemmelse med din krops grænser for bevægelse, der hvor du er lige nu. Og så helt langsomt kan man begynde at justere det, når man har fundet ud af, okay, hvor er min baseline. Husk at abonnere på kanalen her, hvis det er noget, du har lyst til at høre mere om, og skriv også gerne en kommentar, så jeg ved, om der er nogen, der har interesse for at høre mere om det. Husk på, at det her med at overvinde barrierne, det sker gradvist. Det er ikke noget, man bare gør. Det sker gradvist, og igen, det allervigtigste, det er at være bevidst om
din barriere eller dine barriere. For når først den bevidsthed er der, kan du begynde at arbejde med det. Når den bevidsthed ikke er der, så vil du blive ved med at løbe panden mod en mur, når du forsøger at få mere bevægelse ind i hverdagen, fordi årsagen til, at det er svært, stadig er til stede. Og inden du lukker ned for den her video, så vil jeg anbefale dig at tage et øjeblik til at reflektere over, hvilken eller hvilke barriere, der er til stede hos dig. Og skriv rigtig gerne en kommentar omkring, hvilken barriere du oplever er den primære. Det var alt for denne gang. Tak fordi du så med. Mit navn er Amanda Louise. Her på kanalen, der dykker vi ned i vægtneutral sundhed, tips og tricks til bevægelse og hjælp til at genfinde bevægelsesglæden. Hvis det er noget, du vil høre mere om, så husk at abonnere på min kanal og give den her video et like. Tak fordi du så med. Hej.